Jeg hedder Marie, og jeg bor her på Fejø med min mand Nikolaj. Vi flyttede hertil for 3 år siden, fordi at vi faldt over denne her campingplads, som nu hedder Ro Naturcamp. Først og fremmest så tilbyder vi ro. Det er jo også lidt det, vi lover i vores navn. Der er ikke noget billarm, der er ikke store legepladser, hoppeborge, swimmingpools. Det er ligesom naturen, der er i fokus, når man kommer her hos os, og i høj grad også nærvær. Man kan komme og så sit eget telt op, eller komme med en mindre camper. Så har vi vores telte og vores 2 små hytter, som vi lejer ud. Og så har vi vores lille økiosk, som er sådan nærmest hjertet af campingpladsen. Det her folk kommer og drikker kaffe og spiser morgenmad og køber en is i løbet af dagen. Når jeg tænker bæredygtighed her på Ro Naturcamp, så tænker jeg rigtig meget den sociale bæredygtighed. Det er jo det der med, at man er sammen på en anden måde, når man er her, end man måske normalt vil være. Og så er der også noget socialt igen i det der med, at man møder folk, som bor på øen, og man får faktisk sådan lidt en fornemmelse af, hvordan det er at bo sådan et sted som Fejø. Selve økiosken havde vi faktisk lidt en drøm om skulle blive sådan et samlingspunkt, ikke bare for vores gæster, men også et sted, hvor at vores gæster faktisk kunne møde folk, som bor på Fejø. Og det vil lykkes ret godt med. Det der med, at folk fra øen kommer og henter morgenbrød, samtidig med, at vores gæster kommer og henter deres morgenmadskurv. Det fungerer ret godt. Vi har sådan et ret stort grønt område her, som vi ikke gør så meget ved lige nu. Men her har vi faktisk fået lov til at bygge, eller vi har fået tilladelse til at bygge 5 nye hytter, som er isoleret og med et lille tekøkken. Og der skal være et muldtoilet. Og hytterne de skal bygges i et bæredygtigt materiale, som er lavet af kork. Den typiske gæst, vi har her på Ro, det er børnefamilierne inden fra storbyerne. Og det er kvalitetsbevidste børnefamilier, som går op i økologi og bæredygtighed. Det er nok også en familie, som ikke normalt vil komme på en campingplads, fordi de søger noget lidt andet og noget, der er lidt mere særligt. Vi har jo bibevaret alle de bygninger, der var her. Vi har jo ikke bygget nogen nye servicebygninger, fordi at vi synes faktisk, det fungerede ret fint, det der er her. Og vi har her på vores toilet- og badebygning har vi et solcellepanel, som opvarmer alt vandet, som vi bruger ind i vores baderum. Så alt det varme vand, som folk tager bad i, det er ligesom opvarmet af solceller. Jeg tænker, at det vi udstråler rigtig meget her, det er det der med at leve et mere simpelt liv. Altså du har virkelig kun lige, hvad du skal bruge. Det er jo ikke fancy toiletter og badeforhold, og altså det lille køkken er jo helt primitivt. Men man har jo ikke behov for mere, så længe at tingene virker. Vi gør jo ret meget ud af det der med, at pladsen skal være vild, men den skal selvfølgelig også være, så folk kan ligge her i deres telt. Men det må godt være ret bevokset her. Og det gør selvfølgelig også, at man ikke kan komme ind med store autocamper, men det er jo også en del af oplevelsen af at være her, at der er mere roligt på en eller anden måde, ikke? Vi har plantet en masse vilde blomster for at forhøjne biodiversiteten her. Det her er vores lille økiosk, hvor vi går op i at sælge økologiske produkter, og vi har et stort udvalg af produkter, primært fra øen, og som minimum skal de i hvert fald være fra omegnen, enten på Lolland eller Falster. Hvis man kigger sådan helt overordnet set på den måde, vi lever på Fejø, Femø og Askø, så er det jo minimalt, hvilket aftryk vi laver i den her verden, som vi lever i nu, ikke? Så sådan overordnet set, så synes jeg faktisk, vi lever ret bæredygtigt, og jeg føler faktisk, at alle de tiltag, vi gør her, det er meget bæredygtigt.